Nogen tror, at de til eksamen får karakter for det, de ved. Det gør de ikke. De får karakter for det, de præsenterer, og derfor er det altså vigtigt, at du præsenterer din viden på en god måde. Derfor er præsentationsteknik vigtig. Først og fremmest er det vigtigt, at du sætter dig grundigt ind i reglerne for eksamen. I særdeleshed at have fokus på vurderingskriterierne. Det er klart, at din uddannelsesinstitution stiller dem til rådighed, men det er din opgave at søge dem og finde dem. Så kort og godt, det er afgørende, at du får fokus på, hvad det er, du får karakterer for. Et andet godt råd er at kende de praktiske forhold. Altså at man møder det rigtige sted til den rigtige tid. Kom i rimelig tid, ikke for lang tid i forvejen, men for eksempel et kvarter før du skal til eksamen. Sidder man derhenne hele formiddagen og først går op om eftermiddagen, så bliver man lidt nervøs, fordi man hele tiden hører på de andre. Så kom kort tid før, men kom præcis. Forbered de emner, du kan komme ind på. Der er selv sagt mange ting, man kunne bruge energi på her, men lav gerne en brainstorm, et mindmap, for at få snævret dit fokus ind, således at du får fat på essensen i det, der skal formidles. Så forbered de emner, du gerne vil kunne komme ind på i din eksamen. Præsenter dit indlæg i en grafisk oversigt. Det skaber overblik, og det er vigtigt, at man skaber overblik til eksamen, fordi det er med til at give dig en god karakter. Det andet det er, at du så har en plan at falde tilbage på. Så hvis du pludselig går i stå af den ene eller anden grund, den sorte klap falder ned, så har du en plan at falde tilbage på, og du har visualiseret den. Ved eksamensbordet er det vigtigt, at du bruger klar og tydelig tale. Det skaber forståelse, og det er det, der skal til for at påvirke eksaminator og censor til endnu højere karakter. Som bekendt får du ikke karakterer for det, du ved, men for det, du præsenterer, og netop derfor er klar og tydelig tale ganske afgørende i eksamen. Du skal sørge for, at der er en logisk struktur i det indlæg, du kommer med. Og det kan du f.eks. skabe ved, at du har en indledning, der vækker opmærksomhed. Du har en kerne i dit budskab, hvor du finder de væsentlige ting frem og begrunder dem. Og endelig så skal du slutte med at få gentaget dit budskab, således at du er sikker på, at det bliver husket. Så strukturen er indledning, kerne, afslutning. Med andre ord, start godt, og om end muligt, så slut endnu bedre. Start med at skabe interesse for emnet, få din motivation bragt frem, men slut også rigtig skarpt. Mange tror, at slutningen kommer af sig selv, men dette er forberedt en god afslutning er ganske afgørende, for her efterlader du eksaminator og censor med et indtryk af, at der var meget mere viden at komme efter. Så start godt og slut bedre. Vær opmærksom på dit kropssprog. Du skal vide, at det første indtryk, du giver ved eksamensbordet, det er visuelt. Lærer og censor ser dig og ser din adfærd, inden du overhovedet har fået åbnet munden. Derfor er det vigtigt, at du er bevidst om, hvordan du tager dig. Du skal være glad, du skal være optimistisk, du skal ikke være krybende eller underlegen, du skal heller ikke være overlegen eller arrogant. Du skal være så naturlig og glad, som du nu engang kan være til eksamen. Og så er der det med påklædningen. Det finder du garanteret ud af. For at få kommunikeret dit budskab og stoffet så klart og tydeligt som muligt, er det vigtigt, at du også bruger eksempler, og at du bruger det visuelle medie. Altså tænk i at bruge modeller og skemaer, brug gerne flowdiagrammer for at få kommunikeret budskabet klart og tydeligt. Det kalder man forståelsesværktøjer, altså værktøjer, man bruger for at skabe endnu tydeligere forståelse om budskabet. Så kan der opstå en ubehagelig ting ved eksamen. Det hedder eksamensangst. Det kommer ofte af, at man er perfektionist. Man vil have det bedste. Man vil ikke nøjes med mindre end 12-tal. Det kan godt være, at man samtidig skal reducere den lille smule, så man nøjes med et 10-tal eller et 7-tal en gang imellem. Så pas på, at ambitionerne ikke bliver for store. Derudover så kan man godt være nervøs. Det opstår som regel ved, at man tænker på, hvad er det værste, der kan ske. Og dermed bliver man bange. Det skal man ikke gøre. Man skal tænke positivt. Man skal tænke på, hvad er det bedste, der kan ske. Det er det, sportsfolk bruger, når de skal sætte sig op til en vinderposition. Og så skal du også gøre til eksamen. Tænk positivt, sæt dig op og tænk på, jeg vinder det her.
Vær opmærksom på, at du ved eksamensbordet bliver vurderet på din evne til at kunne anskue problemstillingerne fra en række forskellige synsvinkler. Det handler altså ikke om at skulle ind og forsvare opgaven med alt, hvad der kræves af blod, sved og tårer, men i langt højere grad om at kunne gennemskue, hvor den opgave, der er centrum for eksamen, kunne have været endnu stærkere. Det er et godt afsæt til eksamen. Ved eksamensbordet er det vigtigt, at du starter godt. Du får en accept af dit indlæg, at det er det, du vil komme ind på. Du placerer emnet i relation til hele fagområdet for eksempel, og du udvælger og begrunder, hvorfor du netop vil komme ind på disse dele her. Så er det også vigtigt, at du bruger det rigtige ordvalg, det vil sige en terminologi, der viser, at du har den nødvendige faglige indsigt, og endelig skal du slutte med en pointe, der viser, at du har mere at komme med, altså efterlader indtryk af mere viden. Du har her fået en række gode råd til, hvordan du kan komme til at klare dig endnu bedre til eksamen. Men der er mere viden at hente og mere træning at hente. Så derfor gå ind på HK's hjemmeside og læs mere om en række af de kurser, der kører om eksamensteknik i løbet af den nærmeste fremtid. Og på de kurser vil du ikke bare få at vide, hvad du skal gøre, men også hvordan du skal gøre, for det er nemlig vigtigt. Så meld dig på HK's kurser i eksamensteknik. Vi glæder os til at se dig.